hold lige kæft. Jo, velkommen tilbage til mere ny peak video. Vi har stadig gæster. Sig lige hej. Hej. Really creepy already. Nej, bro, get up med det. Vent, hvor langt er vores chain? Okay, den er virkelig ikke lang. Okay. Ja, den er ikke så lang, bro. Den er ikke så lang, ligesom i virkeligheden. Den er bare skal spille. Bro, han er kommet ved, jeg kan ikke gå. Joker. We'll be together soon. What the hell? Lad os komme. Okay, by the way. Jeg vil være med. By the way, Maximilian Bangebuks. I midten. Kom. Go. Hvad med en af de her? Hold. Help me. Jeg gjorde det. Ja, og what? Completely oppy. Men det er jo ikke scary der. Go. Oopsies. Jeg synes, jeg vil få det der. Bro. Oh, jeg kom op. Bro, så sæt dig, bro. Get out. Wow. Chill. Jo, det er spejt. Nå, jeg tror, det er spejt. There's 1, 2, 3, jump. 1, 2, 3, jump. Ja, nå. Jo, alle sammen. I skal stay tuned. I skal bare lige her ved the beach her. Stop! Bro, prøv at se det der. Skålys. Prøv at se hende, bro. Jeg vil low-key. Jeg vil hellere smash the pass. Smash the pass. Stå. Hellere smash the pass. Hellere gutter smash the pass. Smash. Ja. Pass. 100% pass, bro. Stop. What I do, bro. The low-key gold graphics. Hot potato. Who got the potato? Give me that. Oh, jeg har den. Annie, kom. No. Løb. Det var rent faktisk sygt, det der. Bro, men er jeg ikke live? I don't know. Revive. Nej, bro, den grønne der. Han er rent faktisk død. Så det var også død. Nej, han er i live. The only way is up. Den her del af videoen er sygt kedelig, så jeg tror, jeg kommer til at speed det op. Men basically, det der sker, det er, hvad noget hedder. Find the arcade machine and beat the game. Jeg får den. Nå, hej. Wow. Ej, den er lige her. Insert game. Please wait. Bro, flyt din. Jeg gjorde det også. Hvad gjorde jeg? Nej, det gjorde jeg ikke. Sorry. Lejer. Oh. Damn, bro. Okay, you are cooking. Jeg cooker helt, jeg carrier. Okay, det var nemt nok faktisk. Jeg er sådan helt, jeg carrier rent faktisk, bro. Men okay, det er red light, green light. Er klar? Nej, det er Glass Bridge. Godt. Det er fra Squid Game. Han er så godt uden mig. Bro, Messi, du sælger. Var det eneste, du har video eller hvad? Det tror jeg, bro.
Nej, vent, vi har en mere chance. Kom op. Kom op. Kom nu, Massi. Åh, fuck. Den er vej. Ja, vi gør det bare uden Massi. Kom. Så er det den her. Nej, vent, hold. Nej. Stop, bro. Vi skal jo spørge dig. Jeg har brug for jer. Nej, jeg gider ikke købe dem. Jeg har faktisk 3 Robux. Her er det der pricen der giveaway, rent med 3. I må måske lige tænke på, at det du er det. Hvorfor føler jeg allerede, at vi har bandet i den her? Og så der på den anden side. Ui, så det kukker. Vi tabte lidt til. Det er kun grund af jer. Kom. Oh my god, kom nu, bro. Er det ikke det forkerte vej? Kan du se? Nej. Så det der. Det var så et pro gamer, det der. This way? This way. Yeah, man. It's this way, bro. Jeg begyndte at tro, at man har sådan infinite lives. Så hvordan er det ikke på noget, bro? Du ved ikke, hvad ikke på noget. Oh. Det er man går hurtigt. Kom nu. Oh, wow. Øjnene, de gør noget. Oh my god. Pas på øjne. Oh my god. Jeg blev ramt. Her. 3, 2, 1. Hop. Go. Jeg tror, level 11, bro. I don't know, bro. Det er rigtig meget scary. Heller, de skal søge. Heller, den der ser den her video, går. Stop lige hurtigt. Jeg tror, level 11, det er selveste backrooms. Heller, jeg tror, at dem i går, der ser den her video. De skal søge stay tuned til level 11. Ja, synes, ja. Vent. Go. Stop. Du er så dum, bro. Hvad laver du? Go. Alex! Jeg kan ikke gå. Nice, jeg carrier for hold. Jeg er klar. Lige om lidt, så jeg kommer level 11. Hvad er det her? Det er bare godt. Hvad er det der? Prøv at se den derovre, bro. Hvad er det der? What? Gem jer bag sten! Skræn jer! Jeg døde. Vi døde alle sammen. Det der huller, drenge. Drenge, vi skal derind i huller. Ja. Skynd dig. Bare go. Give me Lise. Hvem er Lise? I don't know. Okay. Er I klar? Ja. Let's go. Er det her level? Nej. Jeg har et sword. Shit, den går efter. Hvad? Tag checkpoint nu. Wow, bro, hvad hjælper du om? Oh my god. What? Shit, I don't wanna be here. Tag. I meant to say, freaking. It was glitching. Nah, bro, touch now. That's me, touch now. Touch now. I don't wanna be here. Touch now, bro. Touch now. It's too late to turn back now. Come at me, monster. Nej, men min. Chapter 1. What? Initiating chapter 2? I don't know. Nej, vi laver lige det her. Hello, Simon says. Okay. Vi laver den her, ikke? Og så er det over. Så måske skal vi lave en part 2. Ja. Det her, det var, jeg troede, det var bare, hvad skal vi? Det er det faktisk ikke. Ja, altså bro, hvad med den her 11? Hvad med den her 11? Okay, jeg trykker på knappen. Interact, level 1. Jeg er på blå. Gå lige her i de der knapper. Gå i knapper. Rød. What? Pink. Nej, hvid. Rød. Nå, select red. Og så select pink. Nå, men select blue. Jeg er blå. Hvad er du grøn? Nej, det er bare. Holy Nej, jeg eagle. tror ikke, det er den. Submit question. Okay.
Hvad sker der? Nå! Level one. Ja, vi skal... Rød! Nå! Blå, rød! Blå, rød, rød. What? Blå! Okay. Lad mig gøre det, lad mig gøre det. Jeg gør det. Okay, er I klar? Pink og... Jeg gør det. Mads, gå væk herfra. Gå væk herfra. Og så bliver du op og submit. Op med knappen. Ja! Okay, og Ivo ham der bare ved. Ivo ved det. Jeg kan lige ud og spise. Ja. Rød, rød. Grøn. Rød, grøn. Rød, rød. Grøn. Er det submit? Nå ja, ja. Ja. Go. Ja! Vi skal bare gå til døren. Okay. Ja, jeg synes, at vi får mørkt en stue. No way back. Bro, det er ikke scary, det her. Yes, there is, bro. Hallo, kom her. Lockdown. Hvad er det her? Nu må vi skal ud af, ja. Nej. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. No way back. Jeg kan ikke gå ind døren. Nej, jeg står herovre. Der er en dør. Den dør herovre. Jeg tror, man kan åbne. Nej, okay. Jeg tror, vi skal finde et eller andet. Ja, jeg tror nemlig, vi skal finde. Eller gå ind i. Der er et hul. Ja, det er et hul. Ja, ja. Hvad er det? Det er bare en kælder. Med lava. Kom. Det er normalt. Nej! Ja, det er det, jeg mener. Vi skal løbe rundt af dem, der de går ud. Er I klar? Nu! Løb! Ej! Så er de allerede begyndt næsten. Oh my god! Yes, bro. Don't leave me here. Okay, good. Prøv at pas på! Jeg har stadig min magic sword. Okay. Der kommer en kugle løbende hernede af. Der kommer en magma-kugle. Ja, der. Men vi må ikke røre kuglerne. Nej. Okay, løb. Nej, du bare her. Vi skal have den starter. Okay. Nå, så skal vi så ud på dem der. Yes, easy. Løb. Nu carry jeg. Nej, please, no, take me in. No. Står i stilen. Bro, hvor er han? Jeg er lige her, bro. Jeg døde sådan 3 gange. Nej. Kom nu, bro. Oh my god, get out. Vent lige. Jeg tager lige til den kommer. I'm kinda scared. Dance Messi. What the fuck? Messi. Sit down. Messi, can sit down. Nå, den der. Messi. Oj, Stevie, bare leave mig behind. Vent. Nej, vi har en video med, vi skal trække ham. I'm right here, man. You have to. Oh! Er I klar? 3, 2. Jeg er klar. Jeg løber. Wow! Det er lækkert. Du kan ikke få. Alex, hvor det lækkert sygt. Oh no! What? Bro, hvordan gjorde I det? What? Bro, Alex, det er family friendly, bro. Hvordan skete det her lige, bro? Bro, Alex, du sagde et bandord. Det er family friendly, bro. Ja, okay, family. Selvfølgelig lige F. Bro, hvordan? Ja, vi var gode til at wallhoppe, Bro, Alex. Ej, nej. Please. Nah. Oh no. Yo, who's this? What the hell? I don't feel good about this.
Ja, mit tur. Det er lige her. Ja. Det er da nok det nemmeste level. Ja, det er lidt scary. Okay, sidste level, sådan helt ud. Hvad er det her? Destiny. Kom herover. What the hell? I got a magic sword, bro. Jeg har min sword is ready. Nej, er det dem der bevæger sig? Og den hold kæft. You have forsaken humanity for your... I promise you will reap as you sown. Vote green if you Vote green if you want to die. Vote red if you want to hear me. You have 30 seconds. Make your decision. If you want to hear me sing. Vote red, bro, red. I want to hear you sing. Og så sådan... Yeah. We're ready. With everything that comes to us. Kom nu, bro. Hvordan tager det? Så vi har snart gjort det her sådan en halv time. Det kan bare tage en lang video. Det er okay, det er okay. Men jeg skruer lige op. Hvordan gør man? Jeg tror lige, vi gjorde det. What the hell? Hvad sker der? Dream. Aha, I'm Dream. Death, rage, evil, alone, murder. The roses of this accursed world need to be protected by the blessed ones. What the Dedicate your bro Alec. Family friendly, man. Thine efforts be rendered vain and useless. Hvad? Ja, bro, han må lige sige N-ordet, bro. Congratulations, you escaped the backrooms. Var det det? Return to lobby. Ja, det var det. Hvad med ham der secret battle boss? Yeah, that was gonna be the end of the video, guys. If you enjoyed this one, make sure to like and subscribe. Okay, klar. 3, 2, 1,